I skolebussen sidder de elever, der går i 7. A og 7. B på Vestergårdsskolen. Hvad gør man sig af tanker om, hvad man skal blive til, når man går i 7. klasse? Hvilket job drømmer de om, når spørgsmålet stilles, hvad skal jeg være, når jeg bliver stor? Eleverne er på rundvisning i Mega Syd i Viby J, før de gruppevis tager ud og møder medarbejdere i Kvickly, Fakta og Bauhaus. Dette program er det første af fire, der følger Vestergårdsskolens elever, fra de er 13 til de er 17 år, fra de går i 7. klasse til de går ud af folkeskolen og har valgt uddannelsesretning. Jeg tænkte sådan, da jeg gik sådan i 1. og 2. klasse, der gad jeg godt at være sådan en, der sad sådan ved kassedamen, sådan Bilka og Føtex. Og det kunne jeg godt lide. Det er ikke sådan noget, jeg tænker på nu. Det kan jeg gøre, når jeg går i 9. Jeg vil ikke sidde i et kontor og sidde foran en computer og være sådan stresset med papir og sådan noget. Det har jeg ikke lyst til. At gå i skole, det betyder meget for mig. For så kan jeg få min mission opklaret, eller hvad man nu siger, om at blive det, jeg vil. Fordi det er vigtigt at klare sig godt i samfundet. Jeg hedder Eli Omar, jeg er 14 år gammel, og jeg vil gerne være læge, når jeg bliver ældre. Jeg hedder Nana Benedikte Brummuk Herlof, og jeg vil gerne lave noget med dyr. Jeg hedder Gyllenhjel Østerbak, og jeg vil gerne være dyrlæge. Jeg hedder Aisha Khan, og jeg vil gerne være frisør. Fordi jeg har nogle tanter, der er frisør, og en onkel nede i Tyskland. Han har sin egen salon, så det bare, jeg var dernede, og så det var sjovt. Og så se, hvordan folk de kom ind, og hvordan de bliver glade for det, hvordan de ser ud sådan noget. Altså, jeg ved ikke, hvor gammel man skal være for et dyrlæge, men det er sådan ret gammelt. Så måske vil jeg også gerne være kassedame. En til sådan, jeg har fået den alder, som jeg kan være til at være dyrlæge. Når jeg ligger i min seng om aftenen, så, sådan, så tænker jeg lige nu, fordi at jeg er i gang med at lave mit værelse om, så tænker jeg meget sådan over, hvordan det skal være. Og jeg forestiller mig det inde i mit hoved, og det er også der, jeg altid får mine idéer. Jeg hedder Mia Elisabeth Højrup Rasmussen. Jeg vil gerne være indretningsarkitekt. Jeg hedder Jonas Hassan, og jeg vil gerne være fodboldspiller. Jeg hedder Katrine Lange, og jeg vil gerne være dyrlæge. Mit navn er Amora Meher Mahmoud. Jeg vil gerne være en, der laver sådan medicin henne ved apoteket. Min far, han vil gerne have, at jeg bliver læge. Og det vil jeg også. Og jeg vil gerne være sådan en apotek, og der laver sådan medicin. Det er noget, jeg faktisk meget går rundt og tænker over. For det første er det et godt job. For det andet lærer jeg noget. Altså, det er jo virkelig svært der med medicin og sådan noget der. Og man skal også passe på, når man laver medicin, fordi at hvis nu der går galt, og man giver det til kunderne, og de får det, så kan det jo sagtens ske noget dårligt med personen. Eller sådan. Hvis jeg ikke bliver fodboldspiller, så har jeg jo en anden mulighed. Jeg vil gerne arbejde med elektronik og sådan, computer. Dyrlæge, dyrepasser og sådan noget der, det gad jeg godt. Min hamster, den var ved at dø her forleden dag i søndags, så jeg har hjælp den ved at sidde og give den vand og alt muligt. Det, jeg holdt den i live i 3 kvarter. Men jeg kunne ikke hjælpe hende i søndags. Ikke nok i hvert fald. Det vil jeg gerne lære. Jeg vil helst gerne være læge og hjælpe andre folk. Og knokle i skolen. For at få gode karakterer, så det kan gå godt for mig. Det er noget, jeg skal. Altså, jeg gerne vil selv. Jeg tænker ikke på at være sådan rig eller fattig eller sådan noget. Det er bare midt imellem. For at være sikker på, at man kan komme videre, så skal man have et gennemsnit på 10,4. Men jeg gør mit bedste. Når vi skal ud i Mega Syd, tænker jeg, at det bliver spændende. Se, hvordan andres arbejdsliv er. Jeg skal møde fremmede folk og personer og alt muligt, og hvordan det er, og hvordan de har det med deres job. Og man snakker med folk, og hvordan det er, det der job, og hvordan de blev til det. Jeg tror, det bliver spændende at se, hvordan det er at være de forskellige jobs. 3 grupper elever skal jobsnuse i Kvickly, hvor de vises rundt af Henrik Rasmussen, Rasmus Nørregård og Tommy Amorsen. Velkommen til. Tak, Amora. Jeg kommer til at være sammen med her de næste 2 timer, hvor vi skal kigge rundt i tørreafdelingen. Når man er 13-14 år gammel, så synes jeg, man skal tænke over, hvad man er god til, og hvad man godt kunne tænke sig at lave.
Jeg synes, det allervigtigste er, at man er glad for det, man laver, og man brænder for det. Vi har sådan forskellige afdelinger, vi er i. Den afdeling, jeg er i, det er det med isenkram med alle mulige køkkenting, boligting og sådan noget, og så herover ved elektronik og legetøj. Der er ikke nogen dage, der er ens. Det er altid forskellige typer kunder og forskellige opgaver, der skal laves. Så vi får forskellige varer rundt, og vi skal finde plads til alle mulige forskellige. Så jeg kan godt lide, at det er så forskelligt. Grøntafdeling, som også er en rigtig stor afdeling her i Kiel. Dem samler bare lige plads. Har du selv valgt at arbejde her ved Frugt og Grønt? Det har jeg faktisk selv valgt, efter jeg gået på HG ude i Skejby i 2 år. Hvorefter jeg fik en elevplads ude i Føtex ude i Skejby. Og så den vej igennem har jeg gjort min karriere inden Frugt og Grønt. Fordi jeg føler, at det er et spændende fag og sådan noget, du har med levende varer at gøre. Altså, der var mange spændende ting om Kvickly. Jeg havde ikke engang regnet med, at Kvickly var så stor indeni. Og så hænge op i nogle forskellige materialer her, så at kunder de altid kan se, hvad dagens tilbud er. Jeg synes, det var rigtig spændende at være inde på lageret og hjælpe med at sætte skilte op og varer på plads. Det var rigtig spændende at finde ud af, hvor de forskellige ting står, og hvordan de hjælper folk, når de har brug for hjælp. Hvad tænkte du dengang, du var 13-14 år, hvad du gerne ville blive? Jeg havde alt muligt forskellige tankerne. Dengang tænkte jeg faktisk, at jeg havde en idé om, at jeg skulle være kok. Det var det, jeg skulle være, og det var jeg sikker på. Det har så ændret sig fuldstændig. Så tager vi næste vare. Den her. Dem, der arbejder i Kvickly, de har jo også en uddannelse. Det havde jeg slet ikke tænkt på. Hvorfor gad du godt at arbejde i den her afdeling? Jeg synes, det er de mest spændende afdelinger, du kan være i varehuset. Du har med friske varer at gøre. Altså, varerne er levende hver dag, bliver du nødt til at tjekke kvalitet flere gange om dagen, for at du ikke finder nogle varer, der er dårlige og sådan noget. Det kunne sagtens være noget for mig, når jeg blev lidt ældre. Det var sjovt at sætte priser og sådan nogle ting. Hvor mange styk der er i tilbuddet, og hvad det er for en vare, og så hvad prisen den er. Altså, jeg fik meget sådan oplysninger om Kvickly, og om hvordan de lavede, og hvad de lavede, og hvordan de havde det med deres job. Og der er det også sådan indrettet, at der har man... Inden jeg kom ind i Kvickly, så troede jeg, at det var meget sådan, at man gik flere sammen, og så var man sammen om at skulle få et job gjort. Men jeg fandt så ud af, at man sådan skal gå sådan alene, og man skal sådan selv... sådan sørger for, at det ser flot ud, og kunderne de får det godt. Man har sådan lidt sit eget ansvar derinde. Jeg vidste faktisk ikke, at vi også selv skulle prøve det, og selv skulle gøre de ting, som de skal hver dag. Det ligger nok tilbage med, at jeg har haft et fritidsjob, fra dengang jeg var 15 i Føtex, hvor jeg startede med at sætte varer på plads på hylderne og sådan noget. Og så fik jeg mulighed for at komme ud i Frugt og Grønt, og så er interessen den faktisk bare hængt ved der lige siden. Jeg kunne også godt tænke mig at være håndværker og mekaniker og sådan noget. Men i det med, at det skolevalg, jeg har taget og sådan noget, det lå på, at jeg kunne være butik, så valgte jeg at gå den vej også. Fordi at det er et spændende job. Der er masser af muligheder i sådan noget. Før der havde jeg overhovedet ikke tænkt, at jeg skulle arbejde der, men det kunne være, måske når man er ved at tage en anden uddannelse, at man kunne arbejde der i fritiden. Dengang jeg var 13-14 år, der troede jeg, jeg skulle være ingeniør, ligesom min far var på daværende tidspunkt. Og dengang jeg så blev ældre, der valgte jeg så at tage HTX i mit forsøg på at blive ingeniør. Der fandt jeg så ud af, at det var ikke det, jeg skulle være. Dem, der er sådan 15-16 år, de kom efter skole og arbejdede indtil klokken 8. Men de andre, de kom helt om morgenen. Er du bare sådan en, der arbejder her sådan, og sætter tingene op ved hylderne? Ja, jeg sætter bare, du ved, varer på plads. Så ja. Det er min job. Så selvfølgelig, hvis der er nogen, der spørger af nogle ting, ligesom, hvor ligger chili henne og sådan noget. Så hjælper jeg dem med at finde det, selvfølgelig, hvis jeg ved, når jeg ved, hvor det er. Det er svært bare at vælge noget og sige, at det er det, jeg vil. Man er nødt til at komme ud og prøve forskellige ting. Jeg har også prøvet forskellige ting. Grunden til, at jeg er her, det er fordi, at det der erhvervsuddannelse, hvor jeg vil ligesom arbejde med lærer og sådan noget, det er ikke min drømmejob, men du ved, jeg er her for. Og det uddannelse, det tager som 2 år. I starten lidt med at være kok og prøve at være i praktik som kok og egentlig også som bager. Og så finder man sådan lidt ud af, at det var faktisk ikke rigtig mig, det var ikke det, jeg ville. Men så har man prøvet det og sådan noget. Og nu er jeg ved det her. Det var også det, jeg prøvede i starten med at arbejde som servicearbejder som 16-årig. Har du tænkt dig at være her sådan resten af dit liv? På længere sigt, så kan jeg godt tænke mig at komme ud og sidde på noget kontor, som noget indkøber på noget frugt og grønt, hvis der skulle være. Sidde der og købe ind. Ellers så komme ud og så blive afdelingsleder i frugt og grønt. Jeg vil gerne være rapper. Det er mit drømmejob.
Yo, brand new to the game, and known rapper, trying to reach fortune and fame. Just trying to spread my name on the internet, got an intellect, I'm saying. I'm young, got nothing to lose and a lot to gain. I'ma change this game for good, and I betcha you'll never look at this game the same. I'm one of the illest rappers out there at the moment, and I fucking know it. I just need that exposure to show it to the whole entire planet. Og så topper jeg der, fordi så ellers bliver det for langt. Altså, min mor, hun sagde, at når jeg bliver 15, at jeg skulle sådan arbejde ved Kvickly. Det kunne jeg på en måde godt tænke mig, for jeg synes, det er sådan spændende. Jeg synes, det er meget spændende, det der med, at vi får se, hvordan det i virkeligheden er, fordi man har jo sine egne tanker om, hvordan det her det er. Så tak for det. Tak for det. Det viser sig jo, når man så kommer helt tæt på, det er jo helt anderledes, end hvad man går, tror. Jamen, tak for det, Anna. Det var hyggeligt, at du kom forbi. Og især også dig, Jonas. Altså, jeg har tænkt mig at arbejde med dyr, men nu når jeg har set det der, så ser det faktisk også ret spændende ud at arbejde der. Hvis nu man gik i 10. ikke, og man ikke gad mere i HF og sådan noget, så kunne man da bare arbejde i sådan et center. Sådan troede jeg, det var. Men det var det så ikke. Men man skulle faktisk tage på uddannelse. Det synes jeg faktisk ret godt. Man lærer meget af det, fordi at du sådan lærer, hvordan det i virkeligheden er. Hvordan ser man sig selv, når man er 13-14 år? Og hvad kan man tænke sig at arbejde som engang? Der er mange spørgsmål, der melder sig, når man går i 7. og mange meninger om en skoledag. Sådan en dag som i dag, hvor man så laver noget andet, end bare sidder inde i klassen og har timer. Så hvor man kommer ud, og man stadigvæk lærer noget fagligt og sådan noget. Det er meget sjovere. Jeg hedder Sohail Ali Mohammed, og jeg vil gerne være pilot eller børnelæge. Mit navn er Jonas Bøgeren Jacobsen, og når jeg bliver stor, vil jeg gerne have noget med elektronik og f.eks. være elektriker eller programmør. Mit navn er Stefan Simonsen. Jeg vil gerne være sådan en ude i butikker som i Rema eller i Fakta eller Kiwi eller sådan noget. Det lyder til at være meget sjovt at lave, og det lyder til at være sådan noget, jeg tror, jeg godt kunne lide at lave. Sådan var jeg stoppe og tænke, yes, nu skal jeg bare arbejde. Jeg kunne godt tænke mig at programmere spil. Det er fordi, jeg spiller selv lidt PlayStation og computer en gang imellem. For det synes jeg er sjovt, men det er også meget spændende at se, hvordan det er at lave sådan et. Jeg kan rigtig godt lide at flyve. Jeg har været til England rigtig mange gange og i Kenya. Og jeg synes, det er rigtig fedt at flyve, så jeg vil gerne prøve en dag, hvor jeg skal flyve flyvemaskinen. Du har ansvaret for måske 200 personer. Jeg er to onkler. De fortæller, at det er rigtig fedt at være pilot, og jeg kan også rigtig godt lide deres uniformer. Det er det, de bruger, og så har de sådan noget herude i skuldrene. Ja, det var derfor, jeg ville være pilot. Jeg ville prøve at se, om jeg kunne ansøge et job på enten. Nu er det, fordi jeg lever meget tæt på de to butikker, men enten så Rema eller Fakta. Jeg vil gerne prøve det og se, hvordan det er. Fordi at det lyder til at være noget, som jeg tror, jeg godt kan lide. Min far, han er elektriker. Så jeg kunne godt tænke mig at prøve det. Det er for eksempel, at man kan holde en knap inde, så går lyset lige så stille op, i stedet for at det bare tænder på fuld styrke. Jeg vil gerne være børnelæge, fordi at der er mange i min familie, der er læger, men der er ikke nogen, der er børnelæge, så jeg vil gerne prøve at være det. Det er rigtig godt at være læge for børn, for du kan redde liv, og det er en god ting. Hvis jeg prøver det der, hvor der vi lige går hen og snuser på nogle job, så tror jeg godt, jeg kunne prøve at se, om det faktisk var sjovt at gøre, eller om det var fedt. Fordi at når vi er ude og kigge på de job der, så får man jo en helt stor oplevelse af, hvordan tingene er. I Fakta møder Stefan, Jonas og Sohail. Joachim Olesen. Hej. Joachim. Stefan. Joachim. Jeg startede faktisk helt dengang jeg var 15 år. Der startede jeg med at arbejde som ungarbejder, hvor jeg så har egentlig bare været her siden. Og så havde jeg et tidspunkt mellem gymnasie og folkeskole, hvor jeg så tænkte, at jeg kunne godt tænke mig lige at holde en pause fra skole. Jeg har fået et lidt andet blik for, hvordan det er at arbejde i en butik. Man skulle lave mange andre ting, end jeg troede, man skulle lave. Det fedeste, det er jo nok, når der er noget at lave, altså hvor der virkelig er pres på. Fordi så går dagen så hurtigt, og så lægger man slet ikke mærke til, at nu er det klokken 6. Lige så går der bare 2 timer mere, og så er det bare fedt. I går der fik vi bare
Jamen, så er det vareopfyldning. Det er både nye varer til avisen, som vi så går og gør klar til. Så er det også bare sådan almindelige varer, sådan hvis der er huller nogle steder, jamen, så skal vi have fyldt nye varer ind. Jeg synes, jeg har fået meget ud af det. For eksempel, jeg har fået at vide så mange ting om, hvordan det er at være derinde, og hvordan det er at arbejde derinde. Og det er fedt. Jeg tror virkelig, det er noget, jeg rigtig gerne vil være god til. Fordi nu har jeg jo fået at vide, hvad man gør, og hvad du skal, og hvad du kan gøre. Og jeg synes, at alt de ting, han sagde derinde, de lyder bare fantastisk. Jeg har lært meget mere om fakta og hvordan folk arbejder derovre. Der må man bare lige eksperimentere lidt. Jeg vil gerne arbejde der, fordi at jeg synes selv, at det er et job, jeg er god til. Det er sådan, man bare, at man går rundt, og så står man lige og piller ved tingene, og så står det bare helt, sådan helt lige og perfekt. Og så bare, så tænker man egentlig, hold op, det er så godt nok pænt ud her. Jeg går jo med lidt planer om at skal i gang med at studere igen. Når den tid kommer, så tror jeg stadigvæk, jeg vil være, altså så vil jeg i hvert fald høre, om det kunne være muligt at blive det, der hedder nøglebær igen, imens jeg studerer. Det er jo en fin måde at gøre det på. Så skal man ikke til, altså et er, at man skal ikke til at ud og lede efter noget, men også, jeg ved, hvad jeg har, og jeg ved, hvad jeg kan præstere herinde. Det ting, jeg tror, der bliver mest sjovt at lave, det er nok, når der man skal være ved kassen eller stille ting på plads. Jeg er sådan en, jeg kan godt lide at snakke med andre folk, så når jeg er ved kassen, så kan jeg godt lide at sige sådan, nå okay, tak fordi du var her, fortsæt god dag og sådan noget. Det synes jeg bare er fedt. Det lige koster lidt mindre, end man lige normalt bare at købe. Det bedste ved det var nok der, hvor jeg skulle over og bippe nogle ting ind. Ja, det er rigtig godt. Jeg synes, det er meget udfordrende, og man finder mange ting. Man lærer hele tiden noget nyt. Han sagde også, at man fik nye opgaver hver dag, men så man ikke skulle lave det samme. Ja, jeg lægger det også værk til, at nogle gange gør lige sådan. Det er lige for lige at træde den i gang. Yes. Jeg kan godt lide det der med at have et ansvar for noget, og det har man i form af, at jeg skal for eksempel nogle gange bestille frugt og grønt. Der går jeg ind og vælger, hvad skal vi have hjem, og det er jo mange penge, man faktisk går ind og bestiller for. Og det er fedt at have sådan et ansvar, synes jeg. Altså jeg kunne godt tænke mig at være elektriker eller programmør, men jeg kunne godt finde på at finde sådan et job, mens jeg har studeret og sådan noget. Så vi ses måske igen. Ja, nu må vi se. Hej. Det med at jobsnuse, det har været rigtig godt. Det har hjulpet mig meget med at finde ud af, okay, hvor det her jeg nu tænkt var at være godt, var det nu godt? Og det synes jeg selv, det var. Jeg har det okay med skolen, men altså, nu synes jeg synes godt, at nogle gange kan det blive lidt kedeligt sådan. Jeg er 13 år nu, og når jeg bliver 17, så ved jeg ikke sådan rigtig, hvad jeg godt kunne tænke mig, fordi jeg ved jo aldrig, om det kan blive noget helt andet, når jeg bliver ældre. Mit navn er Christina Tjejl Gamborg, og jeg kunne godt tænke mig at være advokat. Jeg hedder Kasper Thuring Pedersen. Jeg vil gerne være badmintonspiller. Jeg hedder Leila Ayub. Jeg vil gerne være dyrlæge eller designer. Fordi jeg godt kan lide at tegne. Og sådan tegne tøj eller sådan noget. Jeg vil gerne være badmintonspiller, fordi jeg gerne vil have nogle gode resultater. Jeg tror, det kommer fra, da jeg var lille. Fordi jeg kunne godt lide at tegne sådan en topmodel eller sådan noget. Jeg tror, jeg kan opnå det, at jeg har det rigtig sjovt, også selvom det er et arbejde. Lave det, jeg faktisk gerne vil. Så jeg træner for at komme videre til det punkt, hvor jeg faktisk kan begynde at spille for pengene og de store turneringer. Nogle gange så er det sådan lidt svært at vælge, hvad jeg gerne vil blive. Men andre gange så kommer jeg altid tilbage til det der med et dommer eller advokat, fordi at jeg kender en, der er det, og hun og hendes datter, og sådan, de tjener ret mange penge på det. Sådan. Man er jo ligesom nødt til at opleve det selv, for at man kan finde ud af, om det er det, man gerne vil være. Ja, jeg tror, jeg kan få det ud af jobsnusningen og finde ud af, hvad det egentlig er, alle jobbene handler om. Og så måske få mig en idé om, hvad det er, jeg vil være. Leila, Kasper og Christina møder Allan Bust i Fakta. Da jeg gik i 7. klasse, der tænkte jeg på, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at være elektriker. Men det var egentlig hovedsageligt en aftale, jeg havde med en kammerat dengang.
Vi fulgte den lidt og tog på teknisk skole sammen også. Men der kunne jeg ikke blive ved. Jeg synes ikke, at det var så interessant, der alt det endelig kom til alt. Så der besluttede jeg mig for at prøve noget nyt. Og så kørte jeg ud med nogle ansøgninger til butikker og kom lidt rundt omkring. Og så blev jeg taget ind i en Fakta som ungarbejder på fuldtid, hvor jeg egentlig bare hovedsageligt sad i kassen. Der fik jeg sådan en lille smag af, hvordan det var at være i en butik, og jeg synes, at det var helt vildt fedt. Inde i Fakta fandt jeg ud af, at man ikke kun har et job, altså som stå bag ved kassen og sådan noget. Han sad jo også ved kassen, da vi kom. Jeg troede, det var sådan noget, han hele tiden lavede, men at han også går rundt de forskellige steder og tager imod varer og skriver under på nogle ting. Altså jeg ved, der er mange på min egen alder, som ikke rigtig ved helt, hvad de vil endnu. Det er jo selvfølgelig en skam, fordi at en uddannelse, det er noget, der tager lang tid. Det er flere års projekt. Man skal have prøvet lidt at være for ligesom at se, hvad man kan lide. Der er ting, man tror, man kan lide, som man finder ud af, at det er faktisk ikke det værd. Han sagde jo, at man skulle læse lidt, inden du kunne arbejde i butikken, ligesom han gør nu. Jeg troede, det var lidt, hvor du bare kunne komme, ligesom hvis man er avisomdeler. At så kunne man på en måde bare få det, ligesom hvis der var plads. Man kan tage en uddannelse ved egentlig at arbejde i en butik. Da jeg så havde gået det år, så blev jeg tilbudt et job her som elev. Og det sagde jeg jo selvfølgelig ja tak til, så jeg kunne gøre min uddannelse færdig og komme lidt videre med det. Og det er overhovedet ikke noget, jeg har fortrudt endnu. Og jeg kommer helt bestemt heller ikke til det. Jeg vil stadig godt være designer, men jeg kan godt bruge sådan, altså arbejde i min butik i min fritid. Altså hvis jeg ikke bliver det, eller gerne vil være noget andet bare i fritiden. Jeg synes jo, det var meget sjovt lige at være inde og prøve, men det siger mig ikke sådan særlig meget med at sælge fra person til person og sidde i en kasse og bygge ting ind. Jeg tror ikke, jeg kommer til at have det her ved siden af. Jeg holder fast i badminton. Jeg hedder Cecilie Viller Kold, og jeg ved ikke helt, hvad jeg vil være. Jeg synes, det er lidt ubehageligt at blive sat sådan, nu skal du finde ud af, hvad du skal, fordi det er lige om 2 år, at du har eksamen, og man føler sig sådan lidt presset, når man får sådan en opgave ned over hovedet, at man skal finde ud af, hvad man vil resten af sit liv. På det sidste, der har jeg tænkt på at være advokat. Det synes jeg er spændende, specielt fordi jeg godt kan lide at se sådan film og tv-serier, som handler om det. Det synes jeg er spændende. Der er nogle perioder, hvor jeg gerne vil være noget, og så er der nogle perioder, hvor jeg gerne vil være noget andet. Vi har jo fået valgfag, og jeg har noget med noget IT-halløj om torsdagen. Og der har jeg startet en blog, og det kunne jeg godt tænke mig at have noget at gøre med i min fremtid. Så kan det godt være, at jeg ikke skal være fuldtidsblogger, eller hvad det hedder, men at jeg måske skal have noget at gøre med at skrive artikler, for eksempel som journalist, eller arbejde for et modemagasin, eller et eller andet, som måske er i den retning, men ikke at være blogger, fordi jeg ved ikke så meget om det, jeg er lige startet med det. Jeg ved ikke, om mine skriveevner de er gode, og det er det, jeg gerne vil udforske med min blog, og så se, om det er noget, som bliver godt, og om det er noget, jeg kan bruge. Og hvis det ikke er, så finder jeg på noget andet, og så ser jeg det til den tid. Altså, jeg er ikke sådan en bogorm eller en matematiknørd eller noget. Og det er heller ikke fordi, at det er bestemt ikke noget, der keder mig, matematik og dansk og engelsk. Nu får vi jo ikke karakterer, og vi får måske noget at vide til skolehjemssamtaler en gang om året. Så jeg tænker, at i 2017, der er jeg helt sikkert mere afklaret med, hvad jeg vil, end jeg er nu. Jeg hedder Asmar Abdi, jeg vil gerne være sygeplejerske. Fordi jeg godt kan lide at hjælpe mennesker, og det interesserer mig meget. Jeg kan godt lide at gøre noget godt for andre. Jeg vil gerne på gymnasium. Jeg ved i hvert fald, at man skal have gode karakterer i fysik og kemi, fordi jeg gerne vil have uddannelse. Indtil videre vil jeg i hvert fald være sygeplejerske.
Jeg hedder Mia Freja Pedersen Valby, og når jeg bliver stor, vil jeg gerne være kok. Jeg kan godt lide at arbejde med mine hænder. Kreative ting. Jeg kan godt lide at lave risengrød og pasta og kødsovsen. Jeg vil ikke være skolelærer. Man bliver stresset, føler jeg. Selv når man er i skole, så bliver man også stresset. Jeg hedder Romaisa Østjørk. Jeg vil gerne være læge. Jeg synes bare, at det er noget for mig. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Der er ikke sådan rigtig nogen i min familie, der er læge. Det er der faktisk ikke. Men jeg ved ikke, jeg har bare haft et eller andet for det. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det, men jeg vil bare virkelig godt være læge. Altså, jeg vil virkelig også sådan tage mig sammen i det og gå efter det. Altså, jeg har det fint med at gå i skole, men det er jo ikke mit yndlingssted at være. Og det er sådan, det er fint nok, men det er bare sådan, jeg ved det ikke helt. Det er bare biler, de er fede. Fordi de kører hurtigt og larmer. Der skal være gang i den. Det kan jeg godt lide. Det skal ikke bare være sådan en kedelig job. Jeg hedder Kasper Rosle Nielsen, og jeg vil gerne være mekaniker. Min storebror, som vi har, vi kan rigtig godt lide biler. Vi ser tit noget med biler eller blade. Så laver vi også nogle gange på hans bil. Så lærer man, hvad tingene hedder, og lave noget på biler. Da jeg var 12-13 år gammel, så var mine tanker et eller andet sted. Jeg ville gerne være mekaniker, på grund af min storebror var mekaniker. Så du, jeg så jo lidt op til ham jo. Han sagde, at det var rigtig fint at være mekaniker og sådan noget, men han synes, at jeg skulle prøve nogle forskellige ting, før jeg tog en beslutning og var sikker på, hvad jeg vil. Da han fortalte om, at han også ville være mekaniker, så tænker jeg, at hvis han ikke blev det, så arbejdede han jo dagen. Og så synes jeg nok, det var lidt mere spændende end at være mekaniker. Selvfølgelig kan jeg godt lide at rode lidt med biler en gang imellem, men det kan jeg jo stadig i fritiden jo. Efter arbejde eller en weekend, hvor jeg har fri, jamen, så kan jeg da stadig finde på at lave bil. Et kedeligt job for mig, det er, hvor man bare sidder på kontoret en hel dag, bare sidder på en stol, eller bare sidder i en lastbil en hel dag. Det kan godt blive meget kedeligt. Jamen, vi skal lave det også. Selv kommer sådan lidt mere frem i hverdag og sådan. Jeg kunne godt tænke mig at være mekaniker, og så det der, det er jo noget helt andet end at være det. Det kunne også være spændende at arbejde derinde. Hvis du får fat, så bryder den bare pludselig ned. Jeg synes, det var fedt, at han viste rundt, og så at han snakkede så meget og fortalte så meget om det. Det, der er vigtigt med et arbejde, det er jo, at du er glad for det, fordi når du står op om morgenen, så skal du ikke tænke, åh nej, arbejde igen, og nu skal jeg til de opgaver igen for satan, ikke? Det skal man ikke tænke. Man skal stå op, og man skal være glad for, at man kommer på arbejde. Man skal tage tøj på, man skal smile. Og en ting, som jeg vil sige, der er vigtigt, jamen du kommer på arbejde, og når du så møder dem, så synes jeg, man skal være frisk og sige, jamen god morgen til alle sammen, og være smilende og glad, ikke? På den måde, jamen, så udstråler du også en god energi til dine medkollegaer. Det er vigtigt at have et godt netværk, fordi det fortæller, hvem du er som person. Det gode er, at man sådan, hvis vi var for eksempel tre, så går det mest op i os tre, i forhold til, hvis man er en hel klasse. Og ja, selv tak, og jeg håber, jeg får noget ud af det. Ja. Der er ingen tvivl om, at Kasper får noget at tænke over efter mødet med Rustem. Og det har Maja og Ahmed også. Jorden er en del universum, men en lille, lille del. Jorden er meget, meget, meget lille i forhold til universet, og universet har mange hemmeligheder, som man ved det ikke. Men Norden er en meget, meget lille, lille del af universet. Man kan ikke beskrive, hvor meget lille den er. Jeg har 3 heste, 2 hunde, 5 tortillaer og en fugl og nogle fisk. Det teleskop, jeg har, det kan ikke se længere end Jupiter, cirka. Blandt Jupiter, ikke mere end det. Så. Når jeg står op sådan klokken noget med 6 eller sådan noget om hver morgen, og så gør jeg mig altid klar til skole. Og så kan jeg lige finde på at lige nusse dem lidt og muligt. Sidst, hvor jeg så i mit teleskop, det var planeten Mars. Jeg så dens polar, hvor der er is oppe på sydlige og nordlige deler. Det var meget spændende, fordi det har jeg aldrig set i mit teleskop.
jeg sådan tænker på mange ting, at det jo kommer ud af skolen, er, at jeg skal finde noget, et eller andet job med dyr. Dyrlæge eller dyrepasser, eller optræne heste eller hunde eller sådan noget. Min familie, de siger noget, det er noget godt, og sådan, det er også en stort valg, du har valgt. Jo, og de håber selvfølgelig, at jeg kan gøre noget ved det, gøre en forskel, sådan opdage noget nyt eller sådan. Jeg hedder Ahmed Shohaib Kayumi. Jeg vil gerne være astronom, fordi jeg er interesseret i det. Mit navn er Maja Katrine Borgskov, og jeg vil gerne være dyrlæge. Hej, jeg hedder Nicolaj Rasmussen, og jeg vil gerne være fodboldspiller. Jeg hedder Hamza Abdinur. Jeg vil gerne være fodboldspiller. Jeg hedder Emil Oppetøj Skoglund. Jeg har godt tænkt mig at være murer på grund af min far, han er det. Og jeg har været med ham på arbejde mange gange i mit liv. Jeg hedder Emanuel Krankralit Poulsen, og der kan sige kage. Og jeg vil gerne være læge. Så er du mere sikker, så behøver du ikke at knokle så meget. Fordi min far, han har ikke taget en uddannelse, og han knokler rimelig meget. Så siger han knokle og får mig til at lave lektier og siger, at du skal have en uddannelse lige meget hvad. Så han skubber mig. Jeg ved ikke, hvad jeg vil være. Jeg har altid drømt om at blive fodboldspiller. Men jeg har ikke tænkt over, sådan, hvad jeg vil være sådan arbejde. Jeg er en meget aktiv dreng og sådan noget. Jeg er ikke til sådan en dreng, der sidder stille for en computer hele dagen. Jeg kunne godt se mig selv i en butik måske. Jeg har været med min far ude og prøve det. Det vil sige, at man kommer med ud på arbejde sammen med ham. Og så prøver man at mure lidt, blande cement, hente mursten, ødelægge mursten, så man får mindre mursten. Det er sjovt, og det er ikke et arbejde, hvor du bare sidder foran en computer og keder dig, men du kommer ud og får rørt dig lidt. Hvis jeg ikke skal være fodboldspiller, så tror jeg, jeg vil være ingeniør. Jeg kan godt lide ingeniør, fordi jeg hjælper meget min far med at lave noget. Og jeg kan godt lide også lave cykler, jeg kan godt lide lave strøm og lave lamper. Det kan jeg godt lide. Ja, lige præcis. Det gør rigtig meget. I Bauhaus bliver Emanuel, Emil, Hamza og Nikolaj sat i sving, så de virkelig snuser til, hvad det vil sige at være medarbejder i et byggemarked. Så tak for i dag, og tak fordi jeg har været så lydig. Tak fordi du var kommet. Jamen, det var så lidt. Ses en anden gang. Jamen, det gør vi. I skal være velkomne. Tak. Det er lige måde. Jo, tak. Mit navn er Karoline Skov Rode de Tura, og jeg vil gerne være praktiserende læge. Jeg hedder Iben Østermassen. Jeg ved ikke, hvad jeg vil, når jeg går ud af skolen. Mit navn er Aske Bjerg Aske Rasmussen, og jeg ved ikke, hvad jeg vil være. Hvis jeg vil være læge, så kan det godt komme til at, det kan godt komme til at ske for mine svar fra min test og alle de der ting. De ligger i hvert fald i top. Hvis jeg er sådan totalt ombestemmer, så vil jeg gerne være firmadirektør. Jeg kan godt lide at være leder. Ikke at jeg bestemmer over det i klassen, men jeg kan godt lide sådan at have overblikket. Da jeg var lille, ville jeg godt være skolelærer, men det vil jeg ikke mere. Jeg tror også, det er lidt hårdt, fordi det er jo ikke sådan. Altså, der er jo mange klasser, hvor det er meget larm og sådan noget. Det er jo ikke sådan altid fedt at være lærer, tror jeg. Jeg kunne måske godt tænke mig at være psykolog, faktisk. Jeg kunne godt tænke mig det der med at hjælpe andre med at få det bedre. Jeg har altid fået at vide, at jeg har en rimelig vild sådan, fantasi. Og så har jeg altid godt kunne lide at skrive børnebøger. Det er nok det, jeg allerhelst vil, sådan, som det står til lige nu. Jeg kunne også blive murer, det ved jeg ikke. Jeg kunne blive alt. Jeg hedder Ali Nasri, og jeg vil gerne være kemiingeniør. Mit navn er Eva Marianne Cecilie De Linde, og jeg vil gerne være indretningsarkitekt. Jeg hedder Musamil Hassan, og når jeg går ud af skolen, så vil jeg gerne tage en uddannelse som gymnasielærer eller ingeniør. Jeg hedder Emilie Gunther Nielsen, og jeg vil godt være fotograf. Jeg elsker at tage billeder, og der er også mange, der siger, at jeg er god til det. Der er et sådan blad i den klub, jeg spiller i, og der har nogle af mine billeder været med i, og et af mine billeder har også været med i avisen. Det billede, jeg taget, når min storebror han var ude at spille håndbold, der tog jeg et billede af en af hans kammerater, der var ved at skyde, og det blev bare så godt, at det så kom i avisen. Jeg har sådan fået at vide af mine forældre, at der var sådan lille, jeg tror, der var 5 eller sådan noget, så har jeg hele tiden sagt, at jeg gerne vil være læge, og jeg gerne vil operere og sådan noget, og det kan sådan, det vil jeg sådan overhovedet ikke nu, for jeg kan ikke lide blod. Okay.
Jeg kunne godt tænke mig sådan noget, jeg tror, det hedder indretningsarkitekt eller sådan noget. Sådan noget med indretning og sådan noget i IKEA og alt sådan noget. Det synes jeg lyder rigtig spændende. Jeg elsker IKEA, jeg ved ikke hvorfor. Det er også sådan noget, jeg bare har med min mor, hvor vi er derude, og så kigger vi på de der rum, der er nogen, der har indrettet og sådan noget. Og så står der også på de der sedler, hvor man kigger, der står der sådan designerens navn og sådan noget. Og så kunne jeg måske også godt lidt tænke mig sådan at designe sådan nogle møbler. Når jeg går i skolen, kunne jeg godt tænke mig at blive kemiingeniør. Fordi det er meget spændende, og man kommer til at opfinde nye ting. Og jeg har vildt det lang tid, fordi jeg elsker kemikalier og sådan noget. Når du er gymnasielærer, så er det bare, jeg skal bare undervise. Jeg kommer til at undervise større elever, sådan, som skal kunne koncentrere sig, og ikke sådan de folkeskoleeleverne, som jeg er nødt til at tyske på. Hvad for en siger du? Den sidste køb to skoletaske med barnet. Jeg kunne godt være bedre til sådan at være mindre generet, men ja, ja. Men jeg føler, at jeg er ved at blive bedre til at kunne lære mennesker at kende. Jeg vil gerne være ingeniør, sådan, fordi at min far, han er buschauffør jo, så det er sådan lidt, jeg vil gerne blive noget stort, så jeg kan vise, at fordi mine forældre er udlændinge, så behøver jeg ikke at være en lille ting. Kenneth. Hej. Kenneth. Hvis vi har så mange medarbejdere på arbejde, så kan vi sagtens nå at passe alle kunderne. Der kommer mange flere kunder, man har regnet med. Jamen, velkommen til. Jeg tror, jeg vil starte med lige at vise jer lidt rundt i butikken. Da jeg var 13-14 år, der havde jeg en eller anden drøm. Jeg brugte rigtig meget tid på badminton blandt andet. Badminton, det fyldte alt. Dengang i slutningen af 8. og 9. klasse osv. Jamen, jeg var ikke mere til fester. Jeg skulle træne sammen med gymnasiet. De der fester, der var en gang om måneden, det var jeg ikke med til. Jeg skulle træne. Da jeg var 13-14 år, der havde jeg ikke anelsen om, hvad jeg ville give mig en kast med. Det lå mig så lidt fjernt. Jeg var stadigvæk barn dengang. Det tænkte jeg da ikke på. Der havde jeg mulige andre ting, der var vigtige. Da man så skulle tage stilling til det, så var man presset ud i det. Og jeg tror, jeg havde haft en storebror, der tog en HX-uddannelse. Og så bliver man naturligt måske påvirket i den retning. Finde ud af, at det ikke er skole, jeg gider bruge ret meget mere tid på i mit liv. Jeg vil gerne ud og få noget i hænderne. Men som 13-14-årig, der havde jeg ikke skyggen af hende, som jeg havde lyst til at give mig kast i som voksen mand. Det havde jeg godt nok ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal være ude af skolen, men jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at være sådan arbejde i Bauhaus. Jeg synes, det var meget spændende. Så det var en prioritering, jeg valgte. At sige, jeg er måske ikke så social, men jeg er sgu glad for badminton og bruger min tid på det. Mark Philip, som har brugt meget tid på badminton og sådan noget, det ser jeg da også sådan lidt som, altså ikke at det er mig, der har brugt tid på badminton, men jeg ser lidt mig selv i ham, fordi at jeg har også brugt meget tid på gymnastik og sådan noget, og det kommer jeg stadigvæk til at gøre i lang tid. Men jeg skal også videre på et tidspunkt, og det er sådan lidt, altså måske ikke lige videre med Bauhaus, men videre med det, jeg gerne vil være. Grunden til, at jeg så i sidste ende valgte badminton fra, jamen det havde nok noget at gøre med, at jeg kunne se, at jeg kunne ikke leve af det her. Det er sgu de færreste, der ender, hvor de tror, de gør. Og det gjorde jeg heller ikke. Da jeg var færdig med HX, så vidste jeg, at jeg skulle ikke gå i skole mere. Jeg skulle ud og have nogle ting i hænderne, og skulle arbejde med noget praktisk. Han var god til at fortælle ting, altså forklare ting, hvem der arbejdede her. Han fortalte os selv om, hvad han lavede, altså hvordan han startede, og hvordan han kom derhen. Og sådan. Fremadrettet tænker jeg, at jeg kan godt tænke mig at komme videre op ad rangstigen. Det vil sige, måske starte med en afdelingslederstilling, og så måske på sigt ende med en souschefstilling. Altså, jeg havde jo egentlig tænkt, at jeg skulle være praktiserende læge. Det holder jeg stadigvæk fast i. Men Bauhaus-styrelse, sådan den slags firma-agtige, vil man sige, det kan jeg faktisk også godt lide. Jeg synes, det er meget spændende. Altså, ikke at det er min første prioritet, vel? Men hvis det, alt går galt og sådan noget, så jeg synes jeg, at det er spændende. Det er den æresag, man får i det, når man har en anden fastgivende afdeling, hvor man virkelig får det her til at spille, det her til at køre, så bliver man glad for at komme på arbejde. Før vi kom her, så har man ikke sådan tænkt over, at det er noget, man sådan, hvor man gerne vil være, og sådan, hvor man gerne vil arbejde. Men så, at de har sådan en dekoratør derinde og sådan noget. Og det var sådan spændende at få at vide, at de også havde sådan en, der også arbejdede der fast. Det var meget sjovt at køre i de der vogne, den store ting, som løfter os op i luften, det var også meget sjovt, fordi der kunne man bare se sådan ud over det hele og se, hvordan tingene faktisk rigtig var bygget op fra. Hvis jeg skulle ind og arbejde i noget butikagtigt, så ville det nok ikke lige være Bauhaus. Nok mere sådan Føtex Food eller sådan noget. Og det er også en smule langt væk fra, hvor jeg bor. Men egentlig synes jeg, det var meget fedt at høre, hvordan det var og hvordan det foregik. Tak for det. Det er rigtig, ja. God. Hvis man tænker, at man vil arbejde i Bauhaus, så har man jo mulighederne for det, fordi man ligesom har fået at vide nu, hvordan det er, og hvordan man skal være som Bauhaus-medarbejder. Jeg synes, det har været virkelig spændende sådan at snuse til et job og sådan noget, fordi at du finder ud af mange flere ting, sådan, som du ikke vidste i forvejen. Tak for det. Tak for i dag. Og held og lykke fremadrettet, ikke?
I dag der har det været en meget god skoledag. Det var meget fedt at prøve at komme ud her. Du startede en helt normal dag, og så kommer du bare selv herud, og du får lov til at se nogle nye ting. Vestergårdsskolens 7. klasse elever har været på jobslusning i Megasyd. De har mødt medarbejdere i Kvickly, Fakta og Bauhaus, som har fortalt, hvordan de hver især har fundet vej til handels- og butiksuddannelserne. Man kommer ud og får sådan en lille prøvesmagning af, hvordan det er. Altså, det gør man jo ikke. Altså, når du tager uddannelsen, så er det bare bum, det er det, jeg skal være. Her kan du komme ud og finde ud af, vil jeg egentlig gerne stå i Bauhaus, eller vil jeg stå i Fakta eller Kvickly med en Coop-uddannelse. Når jeg læser om, hvordan det er at få et job og sådan noget, så føler jeg ikke, at jeg får sådan helt præcist, hvordan det er. Altså, så føler jeg, at det er meget mere sådan specifikt, hvis man kommer ud til en, som ligesom er i det og sådan noget, så får man en masse andre forklaringer og sådan noget på det, end hvad man vil læse. Det her inspirerer mig så rigtig meget med, hvad jeg gerne vil blive, når jeg bliver stor, fordi jeg lærer en hel masse nye ting. Her, der kommer du ud, du får noget frisk luft, du får lov til at få rørt dig lidt, du kigger rundt, du ser nogle nye ting, møder nye mennesker. Der var nogen, der var i Fakta, nogen var i Kvickly. Jeg var i Bauhaus. Men måske kunne jeg godt have tænkt mig at prøve at komme i det andet og Bauhaus. Mødet med Megasyd har sat tanker i gang hos eleverne, som vi møder igen om et år, om to år og om tre år. Og følger deres tanker og overvejelser om, hvad de vil være, deres drømme, deres planer og deres udvikling. Efter skolen, måske efter 9. Så finder jeg ud af, hvad jeg vil være måske. Det satser vi i hvert fald på. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor lige læge. Jeg synes bare, det var spændende. Jeg har været til lægen før, og jeg så lægens arbejde, og jeg synes, det er så spændende ud, at han skal skrive, og han kender alle de latinske ord og sådan noget. Min far siger, at jeg skal gøre det, der gør mig glad. Jeg gerne sådan kommer hjem og så have gjort noget godt, eller... Ja, sådan være glad, når jeg kommer hjem, og ikke komme hjem og være stresset og sådan. Det er jo lidt en skræmmende tanke at tænke på, at man lige pludselig skal være et eller andet og tjene sin egen penge. Fordi at hvis man ikke kan finde ud af det, eller efter man tager en uddannelse, så synes man ikke, det er sjovt mere. Eller sådan noget i den stil. Sådan siger de nu, eleverne. Hvad må de sige om et år, når de igen skal på virksomhedsbesøg? Inden jeg går i seng, så kigger jeg lige på stjernerne en gang og studerer dem lidt, og så slapper jeg bare, og så sover jeg. Og så drømmer jeg sødt indtil næste dag. Et strejf af poesi.